Siden midt-90'erne, sidst i 90'erne deromkring, har vi holdt en årlig konference nede på LaLandia, som vi hidtil har kaldt Databaseforum, men som vi fra i år kalder Miracle Oracle Open World, MOOW. Det er nok den teknisk mest kompetente konference, man finder i verden, men i hvert fald i Danmark, når man tager hensyn til, at de presenters, der kommer, de talere, der kommer, det er folk, der er med til at lave Oracle-produkterne, helt inde i maven af Oracle. Det er folk, der har skrevet de bøger, man ønsker at læse, hvis man virkelig skal lære noget om tingene. Og når man tager hensyn til, at der er så relativt få deltagere, 150-200 deltagere, så alle når at tale med alle, hvis de i øvrigt ønsker det. Der er selvfølgelig også en god vægt på networking og på, at man kan slappe af bagefter, så man får talt sammen. Fordi det vigtigste ved networking er ikke, at man bare møder hinanden. Det er, at man får talt så meget sammen, så man tør at bruge hinanden bagefter. Og det er der, hvor LaLandia-konferencen år efter år får de højeste ratings overhovedet. Folk kommer virkelig hjem med nogle kontakter og med noget viden, som de kan bruge til noget i deres fremtidige virke. Vi glæder os til at se jer dernede sidst i september i år.